I dag skal vi se nærmere på Ignite Ultra, en fleksibel og kraftfuld elektrisk pejs, der kombinerer varme, lyd og smukke flammer i et produkt. Ignite Ultra findes i 4 størrelser: 40, 50, 60 og 74 tommer, svarende til ca. 103, 128, 154 og 190 cm i bredden. Alle modeller har de samme funktioner og det samme flotte flammebillede. Det er kun bredden, der varierer mellem modellerne. Pejsen kan indbygges som enten et- eller tosidet hjørnepejs, eller som en tresidet, hvor flammerne kan ses fra flere vinkler. Det justeres nemt inden installationen, hvor du blot fjerner et eller begge sidepaneler for at opnå hele flammekigget. Det gør Ignite Ultra til en fleksibel elpejs, der kan tilpasses stort set ethvert pejseprojekt. Flammerne skabes med Dimplex OptiFlame-teknologi og kan justeres i både farve, intensitet og hastighed. Du kan vælge mellem flere flammefarver, fra klassisk gyldent til moderne blå og lilla nuancer, og samtidig passe glødelejet i bunden, så det matcher den ønskede stemning. LED-teknologien sikrer samtidig lavt energiforbrug og et naturtro udtryk, helt uden røg og brandfare. En af de særlige detaljer ved Ignite Ultra er det realistiske dekorationsbrænde. Inde i brændet er der integreret LED-lys, som langsomt pulserer og efterligner gløder i et rigtigt bål. Det giver en ekstra dimension til flammebilledet og skaber en dybde, man normalt kun ser i ægte pejse. Dekorationen består af naturtro brændestykker og sten, som tilsammen fuldender det autentiske look. Selvom pejsens flammeeffekter ikke afgiver varme, så har Ignite Ultra en indbygget varmeblæser, der kan levere op til 2 kW varme. Det gør pejsen både dekorativ og funktionel, og den kan bruges som et behageligt supplement til hjemmets øvrige opvarmning. Varmefunktionen kan styres med manuel eller automatisk via Comfort Saver-teknologien, som reducerer strømforbruget og holder en jævn temperatur i rummet. Du kan naturligvis også nyde flammerne uden varme, hvilket gør pejsen perfekt til brug hele året rundt. Ignite Ultra kræver ingen skorsten, gas eller ventilation. Den skal blot tilsluttes en helt almindelig stikkontakt, og så er du klar til at nyde flammerne. Inden pejsen bygges ind, så vælger du blot, om den skal være 1, 2 eller 3-sidet. Det afhænger blot af, hvilke sidepaneler du ønsker at fjerne. Installationen er enkel og kan udføres af de fleste, men er der ikke nem adgang til strøm i væggen, så kan det anbefales at få hjælp af en elektriker. Alle funktioner i Ignite Ultra kan styres via den medfølgende fjernbetjening eller gennem Flame Control-appen på din mobiltelefon. Her kan du justere flammehastighed, glødelys og varme, samt gemme dine egne favoritindstillinger. Appen har desuden en 7-dages timer og energistyring, så du kan planlægge driftstiderne og spare strøm, alt sammen på en enkel og brugervenlig måde. Dimplex Ignite Ultra er til dig, der ønsker en fleksibel elpejs med naturtro udtryk og et flot design. Med levende flammer, pulserende glødeeffekt og intelligent styring kombinerer den alt det bedste fra moderne teknologi og klassisk hygge. Du får altså ægte pejseoplevelse helt uden røg og brænde og bøvl med vedligeholdelse, som du ellers kender det fra en almindelig brændeovn. Vil du vide mere om Dimplex Ignite Ultra, kan du finde specifikationer, manualer og flere billeder på vores hjemmeside. Du er naturligvis også altid velkommen til at kontakte vores kundeservice. Vi står klar til at hjælpe dig videre med dit pejseprojekt.